Nej, nej, ja. Begge hænder for at være stikker! Ej, nu synes jeg, de er lidt på vej. Så du vil gerne give en hånd for at have ret? Nej. Men Så tag fødderne! altså... Man løber ikke uden fødder. Patriarken siger, at alle skålerne skal til Livravnsted. Det bestemmer han da ikke! Nej, nej. Stenen det. Måske. Lytter I til en sten? Nej, nej. Nej, okay. Det er bare en sten. Jeg har fundet mand med stenen nu. Jeg har lukket hånden nærmest, som jeg bad dig om. Nej, jeg var væk. Undskyld, må jeg spørge mig? Kan du lave min arm? Der er 2. Nej, ikke lige nu. Jeg er i en vigtig teologisk diskussion. Du siger, at Nimar havde det hele, lavede det hele. Og jeg siger, at kongen lavede det hele. Så kan han jo ikke lave bjergene. Men Porania, det er ham, der tager sig af de døde. Kom så væk med dig. Du skal være så... Hold op med at være så... Ja, det er okay. Nej, det er ej. Jo, det er. Så. Det er rigtigt. Det er i orden, bare lad dem... Det er rigtigt. Ja. Porania, lad dem har du bare, overvejet, at guderne ikke kan lide de døde? Lad dem bare snakke med elveren i Det kan fordi de lugter. Altså, jeg vil sige, takket være en af mine guder, så kan resten af alle racerne leve. Hvordan kan det nogensinde lade sig gøre, når Gollum har skabt alt? Det, kan du bevise det? Ja, kan du bevise det? Ja, det kan jeg rent faktisk godt. Jamen, kan de trække på hans kræfter? Det kan jeg rent faktisk godt, ja. Kan de trække på nogle af de andre? Det kan kraft. Ja, præcis, Anna. Så Sisiana? Ja. Vil du mærke? Det kommer meget an på, hvad det er for en slags magi, de har i sinde. Ja, det var lige det, jeg tænkte, ikke? De kan næppe noget, der gavner mig. Jeg kan en masse ting, der gavner dig, men det er jeg ikke interesseret i. Jeg er kun interesseret i at skade dig. Så meget som muligt. Jeg synes, jeg er meget hyggelig. Lad mig se, men for din skyld, så er jeg først blevet skudt ned af pile. Så er jeg blevet svinet til af elver. Så er elver ikke accepteret, at Gollum rent faktisk har skabt den. De er Guds Ja, præcis. Og så siger de, der er 7, og der er tydeligvis kun 1. Ja. Det er jo så deres synspunkt. Nej, det er mit. Ja, det er det, jeg lige siger. Vores synspunkt. Ja, det er jeres synspunkt, ikke? Au. Lever vi ikke en stor nok hverken til at være sådan synspunkt? Nej! Det synes jeg. Kun min leder har penge. Hvad kæmper man for? Hvad med herinde? Nej, jeg er for For at have ret. Og på fiskur! Jeg tager det her land, fordi det bestemmer jeg. Det kan mange da godt være, det er land for tiden. Det er mit land, der er ikke nogen, der tager det igen, Der er er der? også en anden... Nej, der var nogen, der... Der var faktisk en mærkelig elver, der sådan ville have... Ja. Lige præcis. Han er sikkert udsendt for